Jeg skrev jo sange om at være på landevejen, og skrev sange om personer, jeg sådan kendte perifært eller et eller andet, ikke? Og sådan meget jordnær opfattelse af tingene, ikke? Og det var ikke, fordi jeg, altså, der lå noget pres på mig andet end, hvad jeg selv opstillede. Da jeg fandt ud af, at det ligesom sagde andre folk end mig selv noget, så blev det lidt lettere, ikke? Og så skrev jeg de sange, en bestemt type sange i den periode, ikke? Tilfældig nummer en, cirka uløselig gode.